Guds nærvær. Dejligt at tilbede ham, lovsynge ham. Og jeg vil gerne bringe jer en lille hilsen, give jer et lille ord, inden Simon han skal tale. Der står i Johannes kapitel 7, vers 38. Den, som tror på mig, skal det gå, som skriften siger. For hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Det sagde han om den ånd, som de, der troede på ham, skulle få. Og når Simon han skal op og tale om lidt, så skal han tale om det, om helte. Nogle af de helte, som vi kan læse om i Bibelen, blandt andet om Jonathan. Og man kan måske godt sidde med den her opfattelse, at når man hører om nogle af de gamle helte, at det er fantastisk at høre om, sådan som Gud var med dem. Men det var ligesom bare dengang. Men den ånd, som Gud han gav, blandt andet til Jonathan, Guds ånd, Guds hellige ånd, der står her, den som tror på mig, altså os, der sidder her i dag, den som tror på mig, skal det gå, som skriften siger, fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Og det sagde han om den ånd, som de skulle få. Det vil sige, Guds ånd har taget bolig i os. Og vi kan få lov til at leve det ud, som vi skal høre om her i formiddag. Ud fra vores liv, vores sølle og skrøbelige liv nogle gange. Vores tilkortkommenhed. Og jeg tror også, at de her mennesker, heltene fra det gamle testamente, at de kunne føle sig utrolig skrøbelige, utrolig alene, utrolig sårbare. Og utrolig sådan, hvad kan jeg gøre i Guds rige? Hvad kan jeg gøre, som kan besejre fjenden? Hvad kan jeg gøre? Og så kigger man måske på sig selv. Og jeg tænker, når vi hører budskabet i dag, så lad os sidde med den her indstilling. Jeg har fået Guds ånd. Det er den samme ånd, som bor i mig, som gjorde alle de ting. Og Gud, han har sagt, han skal være med mig alle dage. Og jeg skal få lov til at opleve, at hans hellige ånd kommer til at bryde igennem til sejr igennem mit liv. Ud fra mit liv skal der rinde strømme af levende vand. Altså, der skal være liv ud fra mit liv. Mennesker skal kunne komme til mig og drikke, alle dem, som tørster. Og vi ser en døende verden omkring os. Vi ser en verden, som i den grad har brug for, at Gud han møder dem. Og ud fra vores liv har Gud lovet, der skal rinde strømme af levende vand. Folk, de skal kunne komme til os og drikke, fordi vi har Guds ånd i os, og det er ham, de skal have. Og det ønsker jeg, at vi skal sidde med i den her formiddag, når vi hører Guds ord blive talt, at vi kan tage imod det. Det er til dig, den her tale. Det er til dig, og det er til mig, at Guds ord, det lyder i den her formiddag. Ja. Det er der, vi ønsker at være. Tak Gud, fordi vi den her formiddag kan få lov at lægge hele formiddagen herover til dig. Og bare forvente at have vores øjne rettet mod dig. Ligesom når barnet har sit øjne rettet mod sin mor. Og det giver tryghed. Sådan er vores øjne rettet mod dig. Det giver os en tryghed og en fred. At vi ikke behøver at præstere noget. Det som kommer til at ske i vores liv, det er skyldes din gode nåde. Og din barmhjertighed over vores liv. Skyldes ikke vores anstrengelser. Fordi Gud, du kender vores tilkortkommenhed. Men med vores tilkortkommenhed kommer vi bare i dag til dig. Og oplever, at du kommer, og du tager os i din favn, og du leder os af rette veje for dit navns skyld. Tak fordi vi kan lede den her formiddag. Vi kan lægge den i din hånd, i Jesu navn. Amen. Jeg har bare to korte beretninger. Det var så nemt, når Tom han sagde, og det er en stor ære. Tusind tak. Det vil jeg ikke undlade at sige, at I spørger os og spørger mig, om vil komme og lægge hænderne på jeres søn. Tusind tak også for alle de gæster, som kommer her. Det er jo fantastisk at opleve sådan et lovsangsbrus og sådan en begejstring for os at være med til at fejre og velsigne Jonathan og også Siris søn og Alexandros lille Gabriel. Yes! Ja, men det var altså lige i går aftes, at den sidste det kom på plads, så håber I bærer over med mig. Ikke Jonathans, men Gabriel. Og det er dejligt, det er skønt, vi kan få lov til at lægge hænderne på Gabriel og på Jonathan og bede om Guds velsignelse og tale Guds formål ind over den kommende generation. Vi tror på, at vi som menighed har et kald. Vi har et kald efter at gå efter det, som Gud har for os og strække os efter at leve, hvad kan man sige, maksimalt i det, som Gud har for os, for at den kommende generation opnår en fortrolighed med det, som vi skal strække os for at leve i, for at de kan gå efter det, som vi ikke engang turde drømme om. Okay? Så når vi strækker os,
så er det fordi vi ved, at vi er med til at løfte en generation. Vi er med til at løfte underlæggeren for at leve i Guds kraft og i Guds nærvær og give det indflydelse i vores liv. Så det gør vi med stor frimodighed. Også den her formiddag, vi tror på, at Gud han har det bedste til gode for sin menighed og for sit land. Og det har han også for Jonathan og Gabriel. Der er et skriftsted, som bare lige kommer hurtigt, som jeg lige godt kunne tænke mig at starte med. Jeg skal nok vende tilbage til beretningen omkring Josva og Caleb, som skal ind og indtage landet, og så Jonathan. Det var så nemt, når Tom han spørger, vil du ikke komme og tale, så tænker jeg, nej, det skal jo være om Jonathan. Så den beretning har jeg gået og grundet lidt over, men jeg kunne godt tænke mig lige at starte med det første vers her i salme 81, 14. Gid mit folk vil høre mig. Gid Israel vil vandre ad mine veje. Hvor let skulle jeg da kue deres fjender og vende min hånd mod deres modstandere. Og her kan vi se, her taler Gud om et billede. Han taler selvfølgelig om det billede, som vi læser om i det gamle testamente, hvordan at Gud han havde udvalgt sig et folk, og han sagde, I er mit folk, jeg vil lede jer ind i et land, hvor min godhed og nåde og velsignelse den skal komme til udtryk over jer. I skal ikke bekymre jer, jeg vil være jeres Gud, jeg vil sørge for jer, men I skal vandre ad mine veje. Og så følger efter den kaldelse, jamen, så følger der en lang beretning om, hvor svært det egentlig var for israelitterne at følge Guds veje. Og hvor velsignet det var, når de fulgte Guds veje, og hvor besværligt de havde det, når de ikke fulgte Guds veje. Og der står om i 1. Korintherbrev, der står om alle de her ting, der skete med dem, og blev skrevet ned for at vejlede os for, hvem de sidste tider er kommet. Det vil sige, at mange af de ting og de erfaringer, som israelitterne gjorde, det blev skrevet ned for, at de skulle vejlede os. Og her i salmerne, der står der om, hvor let ville det være, hvis bare israelitterne ville gå af mine veje, hvor let skulle jeg så ikke kue deres fjender. Og vi skal tænke på, at israelitterne var et lille folk, utrænet i kamp osv., da de blev befriet ud af slaveri, og de stod over for nogle mægtige fjender. Og Gud han siger, hvis de bare ville gå af mine veje, hvor let skulle de så ikke kunne tage landet. Vi ved, at israelitterne tog landet, men det var ikke uden kamp. Og jeg tror på, at når der står om, at det er skrevet for at vejlede os, så tror jeg også på, at rigtig meget af vores kristenliv, de løfter, som Gud har for os, dem kommer vi kun ind i kamp. At på en eller anden måde, så verden her, den ligger på en eller anden måde i oprør, eller har vendt sig væk fra Gud, men Gud han har kaldt os til at vandre i den her verden, for at manifestere hans sejr over den her verden her. Jeg tror ikke på, at Gud han er bekymret for, hvem der skal vinde, men nogle gange så kan vi i vores personlige liv være lidt i tvivl om, kan vide, om Gud han også kan vinde den her sejr. Vi kan støde på forskellige fæstningsværker. Vi ved, hvordan at det var med israelitterne, når de nærmede sig et fæstningsværk, jamen så gjorde så samlede de i den by, som de skulle indtage, jamen så samlede de alle styrkerne, og så gjorde de udfald imod israelitterne og angreb israelitterne, men israelitterne vandt. Og jeg tror, rigtig mange kristne har den erfaring, at åh nej, nu kommer der lige pludselig kamp igen. Jeg tror, at de ting her, de står skrevet sådan her, for at vi skal vide, at det var, når israelitterne nærmede sig en ny sejr, at fjenden gjorde udfald. Det var jo, når israelitterne skulle til at indtage et nyt territorium, at de blev angrebet. Det var jo, fordi israelitterne var ved at manifestere den sejr, som Gud havde sagt, at de skulle vandre i. Og vi ved, hvordan al magt er givet til Kristus i himlen og på jorden, og den han fører os i sejrstog. Han ønsker, at vi skal vandre og manifestere, når vi møder angreb, når vi møder sygdom, når vi møder tilkortkommende osv., så tror jeg på, at vi bliver udfordret på at gå vide, om Jesus sejr også er nok i den her situation. Og jeg tror på, at Gud han har kaldt os til at vandre i den sejr og sige, Jesu blod, jeg påkalder Herren Jesu blod i den her situation. Jesus sejr er nok også i den her situation. Og jeg forkynder ikke et eller andet med, at så skal der bare altid være sejr. Jeg håber, at mine grå hår vidner om, at der har været mange kampe, og det er ikke alting, som Jesus sejr er kommet til udtryk i mit liv endnu. Det håber jeg meget, I forstår. Det her, det er ikke en anbefaling af mig, men en anbefaling af Kristus. Jeg kører stadigvæk for stærkt på landevejen.
Nej, det var ikke noget prædikant. Det har jeg sagt i 3 år snart, altså nu må det snart stoppe. I dag kørte jeg faktisk ikke, så jeg har ikke kørt for. Hvis jeg kigger på mig selv, så bliver jeg da deprimeret. Men kigger jeg på ham, og det kald han har lagt på vores liv, på jeres liv, så bliver jeg opmuntret. Han har vundet for os, for at vi i troen på hans sejr kan vandre i den sejr, som han har vundet. Og hans sejr er altomfattende. Det er ikke sådan, at der er nogle ting, som du møder i dit liv, som Kristus ikke har sejret over. Alt, hvad du møder i dit liv, har Kristus sejret over. Men vil du vandre i den sejr, så sker det i din overgivelse til ham. Og det tror jeg på, er det, som er Guds kald for os. Og det er det, som der også står her. Hvor let skulle jeg da kue deres fjender? Hvor let skulle de ting, som du står overfor, hvor let vil det ikke være for Gud at gribe ind? Og det er som om, vi igen og igen tænker, men hvis det er så nemt for Gud osv. Men jeg vil prøve at vise jer, hvad det er, som gør, at Gud nemt fører sejr igennem. Jeg tror, der er mange forskellige faktorer. Den, jeg har valgt i dag, det er omkring Jonatan, og det er ekstraordinært mod. Ekstraordinært mod. Jeg tror, Gud kan lide ekstraordinært mod. Jeg vil godt starte lige med, at når vi står i sådan nogle situationer, så må vi for det første ikke sige, at det er ingenting. Det er ikke det, jeg står og siger her, at fordi Jesus sejr, den er så altomfattende, jamen så er det bare ingenting, det du gennemlever. Det håber jeg ikke, at du hører mig sige, fordi man gennemlever ikke en krise uden at tænke, jeg er i en krise. Jeg har været i krise. Det er ikke, jeg står ikke og siger, fra nu af, hvis du bare lytter til, hvad jeg siger, så vil det altid være nemt. Nej. Hvis du lytter til, hvad jeg siger, så vil du fra nu af altid være i krig. Sådan. Det er det, jeg siger. Så vil du altid opleve, at der bliver gjort udfald imod dig. Du vil hele tiden blive udfordret på, om du tror på, at Kristus han er nok. Om Kristus han er nok i dit liv til de ting, som du møder i dit liv. Om Kristus han er nok til at tage sig af og give dig visdom omkring din økonomi. Om Kristus han er nok til at vejlede dig til at være en god forældre. Om Kristus han er nok til at du i overgivelsen til ham kan få udviklet din karakter. Du vil hele tiden blive udfordret på det. Det tror jeg, det er i hvert fald, hvad jeg oplever, og derfor klamrer jeg mig til ham, fordi jeg ved, at han er nok, og jeg siger igen og igen, herre, jeg tror, hjælp min vantro. I 5. Mosebog, kapitel 9, der står der om, at Gud han talte til israelitterne, og her taler han sandt. Han giver dem lige en pep-talk, før de skal ind og tage landet. Hør Israel, du skal i dag gå over Jordan for at fordrive et folk, der er større og mægtigere end du. Du skal erobre store og himmelhøjt befæstede byer, et stort folk af anarkitterne, højere vækst, som du ved. Du har selv hørt det sagt, hvem kan holde stand mod anarkitterne? Du skal i dag vide, at Herren din Gud selv rykker over i spidsen for dig. Prøv lige at lægge mærke til sådan en pep-talk her, som kommer. Yes, du er kristen. Du vandrer i min sejr. Nej, det var faktisk ikke. Det var faktisk lige omvendt. Yes, du er kristen. Du vil møde udfordringer. Du vil møde svære ting. Du vil møde ting, som du i dig selv aldrig nogensinde vil have skyggen af en chance for at overvinde. Det er faktisk den pep-talk, der ligger her. Det er ikke sådan, det er nemt for dig. Nej, det er svært for dig. Ja, faktisk er det ikke bare svært for dig. Det er umuligt for dig. Men jeg går over i spidsen for dig. Prøv at lægge mærke til, hvor sandt Gud han taler, når han vil til at opmuntre israelitterne. Nu skal I gå over og leve i de løfter. Det er umuligt for jer, men jeg går med jer. Ikke? Prøv lige at lægge mærke til en pep-talk. Jeg synes, at det er for mig at se, fordi nogle gange så kan jeg ikke i mig selv mønstre. Når jeg kigger på mig selv og tænker, det her det er, hvad jeg selv kan, og hvis jeg satser på, at Gud han lægger 10% til, så kan jeg nok komme så langt i mit liv. Så jeg tænker, det er aldrig nok. Mig selv plus 10%. Jeg har fortabt. Har ikke nogen gang tænkt sådan? Jeg tænker, hvis jeg anstrenger mig så videre, så kan jeg måske få de her ting her til at klappe, og da, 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 da. Og så håber jeg, at Gud for de sidste 10%. Men jeg kommer stadigvæk ikke i mål. Fordi det er så sølle, det jeg kan præstere. Og det er som om, at Jesus en gang for alle sådan, eller ikke Jesus, men eller Gud, her, når han taler til israelitterne, så en gang for alle, så annullerer han hele israelitternes forhåbninger om, at de kan gå ind og indtage landet. Han siger, det er helt umuligt. Det er himmelhøjt befæstede byer, de er meget større end jer. Men jeg går ind sammen
med jer. Husk det, og glem det ikke. Fordi du vagte din Guds fred i ørkenen for den dag, du drog ud af Egypten. Det vil sige, for det første så er israelitterne ikke særlig, særlig stort folk, de er ikke særlig veltrænet osv., der er ingen forhåbninger der. For det andet, du har vagt min vrede fra den dag, du drog ud i ørkenen. De var altså heller ikke særlig hellige. Det er sådan lidt en aha-oplevelse, i hvert fald for mig, at Gud han faktisk ikke kun, selvfølgelig er der nogle fordele ved et helligt liv, altså det er slet ikke det, jeg siger, men Gud giver mig faktisk ikke efter fortjeneste. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg sådan, efter jeg kom til tro, har tænkt, wow, nu er jeg kommet til tro, jeg ved, Guds frelse, den er noget, den kunne ikke gøre mig fortjent til, men resten af hans velsignelser må være efter fortjeneste. Jeg må sætte mig det rigtige sted, ikke? Men det er faktisk ikke det, der står her. For det første, så har jeg ført jer ud ved min store nåde, og for det andet, så har I irriteret mig lige fra I drog ud, men jeg vil stadigvæk være med jer. Ik? For det første, så ved jeg, Gud, han har frelst mig, og for det andet, så ved jeg godt, det skyldes hans nærvær i mit liv, hans tilstedeværelse i mit liv, hvis der er noget som helst, der overhovedet lykkes. For jeg er stadigvæk til irritation for ham, undtagen når jeg er i Kristus. Det er så blevet fundet, og blevet fundet Gud velbehagelig i Kristus. Ikke i mig selv, men i ham. Ja, det synes jeg egentlig er en meget opmuntrende tanke. Tænker vi ikke nogle gange sådan som kristne, at vi tænker, at Gud han kunne frelse en morder, ikke også? Men han er godt nok irriteret over, at kristne mennesker kommer til kort. Det er sådan tænker jeg. Ikke? Altså, at folk, som virkelig er oprørske osv., de har virkelig brug for Guds tilgivelse. Og vi fejrer, når folk, som forhærdede synder, kommer til Kristus og tænker, wow, hvor er det fedt, Guds nåde er så stor mod sådan nogle forhærdede synder og så videre, ikke også? Og tænker, men vi er jo hellige, så det burde være bedre for os, og Gud han sidder og tæller vores synder osv. Vi tænker, der er mere nåde for de forhærdede, end for dem, som er blevet forligt med ham. Er det ikke sandt? Jeg tænker i hvert fald sådan nogle gange, og tænker, at jeg burde også være kommet længere. Ikke? Og Romerbrevet nævner det og siger, hvor meget mere, hvis Guds nåde, den tilgav dig, da du var i oprør mod ham, hvor meget mere skal Gud så ikke elske din tilkortkommenhed ud af indflydelse, ja, endda vente til din fordel. Det er det, som Bibelen også taler om. Nå. Der var et eller andet over Josva og Caleb, fordi de drog ind, og skulle de ind og se landet. Og de tænkte, wow, hvor er det et fantastisk land. Og så, da de kom tilbage, så var der 12 spejdere. Ja, det var 12 spejdere, der blev sendt ind, 12 spejdere, der kom tilbage. Og de 10 af spejderne sagde, det her, det kan vi aldrig nogensinde komme ind i. Det er et fantastisk land, men vi kan ikke. Lige præcis det, som Gud også selv har sagt. I kan ikke tage det. Det sagde de også, det er rigtigt, vi kan ikke tage det. Men der var en anden ånd over Josva og Caleb, står der. De sagde, hvis Herren er med os, kan vi tage det som et bid brød. Og jeg kunne godt tænke mig også at udfordre jer i dag. Jeg tror på, Gud på mange måder taler sandt om vores land. Jeg tror ikke, det er nemt at opleve en folkevækkelse. Jeg tror ikke, det er nemt at opleve, at Danmark sådan i det store hele oplever en Guds berøring. Det tror jeg egentlig ikke er nemt. Men jeg tror, Herren han vil det. Jeg tror, Gud han ønsker at røre vores land. Jeg tror, Gud han længes efter nogen, som vil stole på Gud og sige, jamen Gud, jeg tror, du vil røre vores land. Her er jeg. Send mig. Jeg tror på, at du ønsker at sende mig til vores land for at skabe en forvandling i vores land. Jeg tror ikke på, at du har opgivet Danmark. Her er jeg. Send mig. Og vi kunne se, at der var en anden ånd over Josva og Caleb. Jeg kunne tænke mig lige også, jeg har tænkt over det her, så jeg har faktisk lige hurtigt igennem nogle ting. Der var en anden ånd over os, også over to andre helte. Josva og Caleb, de satte, yes, Gud er med os. Midt i en svær tid, og det var som om, at hele menigheden, de tænkte, ej, det er ikke muligt. Prøv at lægge mærke til, at det var faktisk dem, som havde mest at vinde, som på en eller anden måde, og dem, som egentlig burde kende Gud, som faktisk var hurtigst til at tage sten op og skulle til at stene Josva og Caleb. Det står der faktisk op. Menigheden ville stene Josva og Caleb, fordi de sagde, Gud er med os. Det er gode ting, han har for os.
Der er en anden beretning om en krig, om Saul, som mønstrer 600 mand, for i det mindste at gøre et eller andet imod filistrene, som kommer med store hære og plyndrer hele Israel, tager hvad det vil have, røver, brænder og ødelægger hele landet. Så Israel var underlagt filistrene, og filistrene sendte plyndringstogter ind i Israel. Og Saul, han mønstrer 600 mand, men han oplever åbenbart ikke helt, det er ikke helt nok til at byde filistrene trods, så han slår ligesom en lejr for at tænke, hvad nu? Nu har vi 600 mand her, men hvad er det mod så mange? Så står der lige pludselig her i 1. Samuels bog, kapitel 14, om Sauls søn, Jonathan. Jonathan, han havde det, jeg vil kalde ekstraordinært mod. Han siger til sin våbendrager, kom, lad os gå over på den anden side af filistrenes forpost. Men han fortalte ikke sin far noget af det. På det tidspunkt sad Saul i udkanten af Gibea under granatæbletræet på tærskepladsen osv. Han havde de her 600 mand omkring sig. Det er Jonathan her, som det handler om. Jonathan sagde altså til sin våbendrager, lad os gå over til forposten hos disse uomskårne mennesker. Måske vil Herren hjælpe os, for der er intet, der hindrer Herren i at give sejr, uanset om vi er mange eller få. Her har vi billedet. Vi har et plyndringstogt, så vidt jeg forstår, så var det her en af armene. Så der var en stor hær, og der var ligesom nogle plyndringstogter, de har delt sig i tre, står der i kapitel foran. Så det her, det var altså en tredjedel på en eller anden måde, og så var det forposten af den tredjedel, som kongen med sin 600 mand ikke ønskede at møde. Så Saul, han har trukket sig tilbage, og han står lidt og holder øje med forposten til den ene arm af hæren. Og så siger Jonathan, mens Saul sidder og håber, eller kigger, eller betragter, eller hvad det nu er, Saul han laver, så tror jeg, vi vil prøve af, om Herren han er med os. Vi vil i hvert fald ikke gå hjem i dag, uden at have prøvet. Vi vil i hvert fald ikke sige, at det var fordi vi ikke prøvede. Vi vil prøve i dag, om Gud er med os. Vi vil se, om Herren i sin nåde og godhed, om det ikke bærer igennem, til at vi kan komme ind i det, han har sagt, han vil give os. Han har sagt, at han vil give os et land. Og filistrene, de stormer ind her. Og det er ikke det, som Gud har sagt skal ske. Så vi vil ikke gå hjem i dag, uden i det mindste at have prøvet at se, om Herren han vil føre sin gode vilje igennem. For der er ingenting til hindre for, at hvis Herren vil give os sejr i dag, så kan han give det til en, han kan give det til to, han kan give det til 100. Men vi vil ikke være dem, som ikke prøver. Vi vil i dag prøve at se, om ikke Herren han vil være med og kæmpe for os. Og det er en fuldstændig håbløs situation. I kapitel 40 står der om, at alle smede og alle hvad kan man sige, våben, altså nogen, der laver våben, de var støvsuget fra Israel, så der var kun den dag to, der havde svær. Den ene var Jonathan, og det var hans våbendrager, der gik med det svær, og den anden var Saul. To svær mod en mega her. Jeg vil tro, at når Saul med 600 mand ikke turde møde forposten, så vil den tredjedel af hæren være væsentligt større end de 600 mænd. Det er bare sådan, hvad jeg tænker. Det var i hvert fald forholdsvis mange mennesker, hvis Saul, kongen, ikke turde møde dem. Men her er der to mand, som siger, vi vil i dag prøve. Og der står, at de var oppe på en høj. Og det, hvis man ved bare en lille bitte smule om krig, hvad jeg ikke gør, men det her er det, jeg ved, det har jeg læst mig til, så er det en fordel at stå oppe og kigge ned på en fjende. Der kan man ligesom, jeg ved ikke, om man skyder vel med bue, eller kaster spyd, eller forsvarer sig med skjold. Det er en fordel, at dem, der angriber dig, skal op ad bakke for at angribe dig. Men det tænker Jonathan ikke på. Han tænker, det, som andre vil sige, var fordel ulempe, min fordel er Herren. Og den fordel er en fordel, der er større end alle andre, og ophæver enhver ulempe. Så hvis de kalder på os, ja, okay, de tager initiativet, jamen så kravler vi op til dem. Så det skal være vores tegn. Og så står der om, at israelitterne, filistrene, de ser to israelitter gå rundt dernede. Og så tænker de, nu skal vi gøre os lystige over dem. Se, de er kommet ud af deres jordhuler. Og så siger de, kom herop! Sådan rigtig overherrementalitet. Kom herop! Og så siger Jonathan, det er vores tegn. Nu tager vi dem. Og det mest besynderlige er, det var ikke sådan, så gik Jonathan sejrsbevidst. Nej, så kravlede han på alle fire. Det vil sige, det var en stejl skråning, som det ikke var nemt at komme op af. Hvor svært, altså,
Hvad er lige din, når du kravler på alle fire, er det sådan en god måde at komme i krig på? På alle fire. Der er man næsten, jeg skulle lige til at sige, kravlende på alle fire op ad en bakke, du er allerede halvt besejret, før du er kommet op ad bakken. Så Jonathan, han tænker, det skal være vores sejr. Nu kravler vi op, for Herren er med os. Ekstraordinært mod. Og lige snart han kommer op, så går han i gang med at slå dem ned. Han fælder folk for fod. Jeg ved ikke engang, våbendrageren var ikke kommet op endnu. Der stod han kom efter og gav dødstød. Våbendrageren havde jo hans våben. Jeg ved ikke, hvilket våben Jonathan så havde. Men han gik bare i gang med at slå dem ned for fod. Og i løbet af ganske kort tid, så har han lige slået 20 mand ihjel. Og så kom der en Guds rædsel over hele filisternes hær. Og jorden rystede. Jeg tror på, at intet af det, Gud har for os, kommer vi ind i uden ved kamp. Og jeg tror på, at Gud, han kalder os i dag og siger, hvorfor går I hjem uden i det mindste at have prøvet? I kunne da i det mindste prøve, om jeg er med jer. Og så sidder man og tænker, det her det er noget af en prøve, ikke? Men jeg tror på, at Gud, han glæder sig over det. Det står faktisk, at jorden rystede, og så står der noget helt. For mig er det helt vildt. Fordi når jeg kigger ud over landet, så sidder jeg og tænker, Gud, hvordan i alverden skal du blive herliggjort? Sæt mennesker i frihed. Hvordan skal vi få lov til at opleve en vækkelse af lægedom, som vi læser om? Hvor overalt, hvor du gik, der gjorde du vel. Du opvagte døde, og du helbredte de syge, og folk de priste dig. Hvordan skal vi som menighed på en eller anden måde manifestere det, der de forventninger, som du i Bibelen egentlig har gjort det helt legalt, at man forventer, at Guds menighed gør Guds gerning. Men jeg synes, at jeg kan godt blive sådan, komme en lille bitte smule under forventningspres. Jeg har bedt for mange syge, og selvom jeg vidner om det, og alle de gode ting, det er jo ikke engang 3 uger siden, en kvinde med en udpostning eller svulst eller et eller andet på ryggraden, som gav hende lammelser i fingrene. Hun skulle ind til en scanning for at finde ud af, om det var underartet eller godartet. Og vi stod sådan i en setting, jeg har lige fået at vide om, at man var fuldstændig præget af de her rapporter der. Hun skulle ind dagen efter og have at vide om hvordan hvordan det ville gå. Og så lige pludselig der, så beder vi. Gud, vi, hvad kan man sige, der var en, der sagde, Simon, kan du ikke bede for det? Og jeg tænkte, jeg kan kun en bøn. Jesus, vi beder dig om din nåde og din kraft og din helbredende, dit lægdom ind over den her situation. Jeg ved ikke hvorfor, men og det er ikke nogen tro, men jeg mener bare, det der med at begynde at bede om, Gud giver styrke til at leve med fjendens angreb, det er ikke mig. Så i Jesu navn, så beder vi dig om, at du vil gribe ind. Vi må se din nåde og herlighed osv. Dagen efter, så var hun ind til scanning. Der var hverken underart eller godart. Der var ingenting, det hele var væk. Det er da fedt. Men jeg har altså bedt for rigtig mange andre hvor vi ikke har oplevet noget. Jeg bad faktisk for en mere her, som havde haft nethindeløsning. Har jeg fortalt det? Det er ikke lang tid siden. En, der havde haft nethindeløsning, og så hun kørt huhaj på hospitalet, og der havde man brændt nethinden fast igen, for at den imens det kan hænge i det der arvæv. Men hun havde allerede fået en blind plet i øjet. Og så siger hun, vil I ikke bede for mig? Jo, og så, mens vi beder, så siger hun, ej, pletten bliver mindre og mindre. Nå, så er det klart, så bliver man lidt mere frimodig, ikke også? Åh, Jesus, tak fordi du er gået i gang her. Så siger, den forsvinder, den er væk. Altså en blind plet på grund af nethindeløsning, så meget ved jeg dog alligevel, at det er ikke bare, hvad kan man sige, det forsvinder ikke ved ønsketænkning. Så vi oplever, men vi beder for alle de syge, vi kan komme i nærheden af, skulle lige til at sige, fordi vi oplever, at jo mere vi beder for syge, jo flere mirakler ser vi. Og her var, står der om Jonathan, han tænkte, jeg vil ikke gå hjem uden i det mindste at have prøvet. Og så sker der noget helt fantastisk. I det, han kravler op på alle fire, så kommer der en Guds rædsel over filistrene. Og så står der, at alle de israelitter, der var gået i filistrenes krig, de var altså gået i krig mod israelitterne, altså mod dem selv på en eller anden måde. Israelitter, der var sprunget over og var bløde filistre, og stod i hvad kan man sige, under filistrenes tjeneste og var klar til at myrde landsmænd, fordi de var i filistrenes tjeneste. De sprang over
Tænk, jeg vil ikke længere kæmpe for filistrene. Jeg vil kæmpe imod filistrene. De sprang over, og så begyndte de også at begynde at hugge filistre ned. Jeg tror, at i Danmark, så er der rigtig mange, som på en eller anden måde bekriger alt det, som har med Gud og religion at gøre, simpelthen fordi de længes efter noget at kæmpe for. Det er nogle gange, at vi bliver sådan helt skræmt af sådan nogle mennesker, der siger, alle de der religiøse, hvad er det for noget, osv. Jeg tror, det er nogle af dem, som vi skal få lov til at opleve. Men er du godt klar over, religion, det kan vi faktisk heller ikke lide. Men Guds nåde, det er den, som gør, at vi forkynder og er utrættelige, fordi hans nåde, det har forvandlet vores liv. Vi ønsker bare, at folk skal blive forvandlet. Jeg tror, der vil være rigtig mange, som længes efter noget at kæmpe for, som i dag måske står som fjender af kirke og fjender af evangeliet. Men hvis de først får lov til at se evangeliet på en måde, så de forstår det, så tror jeg, vi vil have nogle af de allerstærkeste kæmper der. Jeg tror, der er masser af folk uden for kirkerne, som har en eller anden gudslængsel, men som aldrig vil komme i kirken, fordi de ikke aner, hvad kirken egentlig står for, men de har en hel masse fordomme og tænker, at det der med kirken der. Men lige så snart de ser, tror jeg, lige så snart de ser nogen i kirken, der rejser sig op med ekstraordinært mod, så tror jeg, det vil skabe et momentum i vores land. Hvor er de kristne henne, som vil rejse sig op i vores land med ekstraordinært mod at sige, jeg vil ikke gå hjem, jeg vil ikke dø, før jeg i det mindste har prøvet at tage landet. Før jeg i det mindste har prøvet af, om Gud han er med os. Før jeg i det mindste har gået ud på, at når Gud han siger, han er med os, og derfor vil han, hvad kan man sige, så vil han kæmpe for os. Jeg vil ikke gå hjem, uden i det mindste at have prøvet. Ekstraordinært mod. Og så står der videre, at de israelitter, der havde gemt sig i jordhulerne, de begyndte også at strømme ud. Jeg tror, der er masser af kristne, som opgiver at melde klart flag i deres arbejde, i deres familie osv., fordi de orker simpelthen ikke, at folk skal vide, de er kristne. Jeg tror, folk kommer i kirkerne, uden at der er nogen, der er sådan, nå, hvad lavede du så i søndags? Som simpelthen ikke tør, som sidder, de vil ikke sige, jeg har oplevet Gud, han har frelst mig, og derfor står jeg hver eneste søndag med løftet hen og priser ham for frelsen. Det vil de ikke turde sige på arbejde. Jeg ved ikke hvorfor, men nej. Jeg længes efter nogen, som vil sige, Gud har frelst mig. Han er blevet min frelser, og det som jeg har fået del i, det er også dit, hvis du vil tage imod det. Det er frit. Jeg har fået det, der forvandlet mit liv. Jeg har en fred, jeg har en glæde, jeg har oplevet, at han står inden for mit forhold til Gud. Jeg kunne ikke gøre mig fortjent til det. Jeg troede, jeg skulle anstrenge mig ind i det, men jeg oplever, at han har givet mig det ved sin store nåde. Han har stået inden for det med sit liv, da han døde der. I ved også godt, nu kører jeg nogle gange for stærkt, ikke også? Det ved I godt. Ja. Det er lang tid siden, men jeg er nogle gange også blevet taget i en fotofælde. Og så ved I godt, når man kører forbi der, så render man rundt de næste 3 uger og har så dårlig samvittighed. Og det er overhovedet ikke dårlig samvittighed. Men det er sådan, man går sådan og tænker, nej, blev jeg nu taget, og kørte jeg nu også for stærkt? Og det ved jeg jo godt, jeg gjorde. Men jeg sidder og tænker, og så kommer der sådan en konvolut ind, med et billede af mig, der sidder der. Og så står der, betal venligst 1000 kroner eller 1500 kroner, og så lader vi det være ved det. Så har jeg ikke længere dårlig samvittighed. Nu har jeg jo betalt. Er det kun mig, der har sådan? Nej, I bliver ikke snuppet. Ej, det er altså ikke sket så mange gange. Men kan I godt se? Kan I godt se? I det gamle testamente, der var det, hvis der var nogen, der begik synd, så skulle de bare komme med en vædder. Halsen over, og så løber blodet der. Og tænk, øv, det var surt, jeg dummede mig. Det kostede mig en vædder. Øv. Kan I godt se det? Men de ved jo, når vædderne er der, så går de fri. Ikke? Og når jeg har betalt min bøde, hvis der kommer et tivkort mere og siger, du skal faktisk betale 1500 kroner mere, ikke på vilkår, jeg har betalt de 1500 kroner. Jeg er gået fri, jeg har betalt en gang. Kan I godt se det? Jeg kommer ikke til at betale igen. Jeg har betalt. Og sådan er det også med vædderen. Man går fri, når man har givet en vædder. Og vi ved, at Kristus han gav sit liv, så vi går fri. Vores synd, vores tilkortkommenhed, vores oprør er blevet sonet der en gang for alle. Der står faktisk, Gud han
Han er retfærdig, og han gør os retfærdig ved troen på Herren Jesus Kristus. Det vil sige, hvis vi vender det rundt, så vil han være uretfærdig, hvis han begynder at indkræve en gæld, som er blevet betalt en gang for alle. Gud er ikke retfærdig, han er retfærdig. Gud han er ikke uretfærdig, så han begynder at sige, kan jeg egentlig vide? Nej, den gæld er betalt en gang for alle. Da Jesus han døde for mig, gav sit liv for mig, der gik jeg fri. Han stod inden for mig med sit liv. Og faderen, han bekræftede det ved at lade ham opstå fra de døde. Han sagde, okay, synden er sonet. Derfor er min søn også som den første af menneskerne, rejser jeg ham også op fra de døde. Hvis synden ikke var blevet sonet, så kunne Kristus jo ikke opstå fra de døde. Men fordi synden er sonet, kunne Kristus rejse ham op som det første menneske. Som i dag, hvad kan man sige, sidder ved faderens højre hånd. Og derfra har han sendt os sin ånd, som er sejlet på, at vi er hans børn. Er det ikke rigtigt? Den ånd, som rejste Kristus op fra de døde, bor i os og vidner om, at han er opstanden, og ved hans død, der er vi blevet forsonet, så hans ånd kan tage bolig i os. Det er ikke bare noget, vi hører udefra, det er noget, som lever i os. Jeg tror på, at det er kilden til mod. Hvis vi læser om det i det nye testamente, så siger han, I skal få kraft til at være mine vidner, når Helligånden kommer over jer. Jeg tror på, at Guds ånd brød igennem over Josva og Caleb, over Jonathan osv. På en eller anden måde, så oplevede de et eller andet, som gjorde dem i stand til, yes, jeg tror, i dag, så vil jeg ikke gå hjem uden at have prøvet. Og jeg tror på, når det står, at der var en anden ånd over dem, så tror jeg, at det var Helligånden, som på en eller anden måde kaldte noget frem i dem. Og jeg tror på, at Helligånden er over os i dag. Jeg tror, at Helligånden kalder noget frem i os i dag. Siger, vil du gå ud? For jeg tror ikke på, at vi er uden kraft. Jeg tror bare, at vi nogle gange er feje. Og derfor bliver kraften ikke forløst. Derfor bliver det, som Gud har givet i os, ikke forløst. Fordi vi står og kigger og ser vores land, ser på samme måde som Saul, som stod og tænkte, åh nej, alle de der filister, som kommer og plyndrer alle dem, som jeg er konge over, det er mit ansvar, hvad skal jeg dog gøre? Det er så ofte, når vi står og kigger over for de her fæstningsværker, så bliver vi lammet af frygt og bekymring. Og vores reaktion er ofte anstrengelse. Og når vi begynder at anstrenge os, så begynder vi at kigge endnu mere på os selv. Og så tænker jeg, hold da fast, alle de her bekymringer, alt det sygdom, hvis jeg dog bare kunne gøre endnu mere for dem. Og så begynder vi at tænke, det er jo mig, der er nøglen. Og så er der ingenting, der bliver åbnet op for. For han er nøglen. Hvis vi bare i stedet for at kigge på alle de ting, som tårner sig op imod os, vil kigge på, er han med os, eller er han ikke? Hvis han er med os, så vil jeg ikke gå hjem uden at have prøvet. Så vil jeg mønstre det her ekstraordinære mod i dag også. Så vil jeg sige, Herren han er med. Herren han kan gribe ind i den her situation. Der er ingenting for stort for Herren. Det kan godt være, at du i dag tænker, at jeg sidder i problemer til op over, hvad kan man sige, i halsen. Men der er intet, der er for stort for Herren. Skulle vi ikke vende os til ham i bøn? Skulle vi ikke lade være med at sige, vi går ikke hjem i dag, uden at vi har bragt alt, hvad vi går og kæmper for, over til Herren og sige, Herre, vil du ikke være med i den her situation? Herre, vil du ikke være med på arbejde? Vil du ikke være med i den her sygdom? Vil du ikke være med i den her situation, her? Jeg vil ikke gå hjem, uden jeg det mindste, Herre, har spurgt, Herre, vil du ikke i din nåde se til os? For jeg er så træt af min egen anstrengelse, men Herre, jeg ønsker at leve et liv overgivet til dig. Jeg ønsker at kende dig mere. Jeg tror på, at det er det, som Gud kalder os til, mønstre det her ekstraordinære mod, og jeg tror på, at Gud han leder efter nogen, som vil starte en kædereaktion i vores land. Jeg tror, at der er folk, som er gået i fjendens tjeneste, simpelthen fordi de bare er længes efter noget at kæmpe for. Og jeg tror, at der er kristne, som næsten har opgivet at vidne, og, altså give deres vidnesbyrd, og lever et skjult kristenliv, fordi de synes, det er for hårdt at være kristen. Og fordi de ikke føler, at der er den power på. Jeg tror på, at Gud han kalder os til at leve ekstraordinært liv. Han kommer og kalder os i dag, tror jeg, til at leve et liv, hvor vi ikke går hjem uden i det mindste og har prøvet, om Gud han ikke ser i noget til vores land. Om Gud ikke ser i noget til vores skoleklasse. Ser i noget til vores arbejdsplads. Ser i noget til vores slægtninge. Ser i noget til vores familie. Skal vi ikke bringe det frem foran Gud i dag? Både for os selv at sige, Gud, jeg ønsker at være en mand
af ekstraordinært mod. Ikke fordi jeg er optaget af mig selv, eller fordi jeg kan mønstre det i mig, men fordi mine øjne er rettet mod dig, og det giver mig en nyt mod. Det giver mig nyt fornyet gå på mod. Det gør, at jeg satser. Gud, jeg vil ikke gå hjem. Jeg har set dig. Jeg vil ikke gå hjem uden i det mindste at have prøvet, om du vil være med mig i den her situation. Skal vi vende os til Gud nu? Tak Gud, fordi du kalder os. Tak Gud, fordi du har sagt os her, at du har sagt, hvor nemt vil jeg da ikke kue fjenden, hvis I dog bare vil vandre i mine veje. Og jeg beder dig Gud om, at vi i dag, vi må sige ja til at følge efter dig. Ikke fordi, at vi tænker, at det, nu kan vi rigtig mønstre noget, men fordi vi simpelthen har set dig, set din godhed, og der er ikke noget andet sted, vi vil gå hen, end at gå sammen med dig. Og tak Gud, fordi at når vi lærer dig at kende, så vil det vokse nyt mod frem i os. Vi beder dig Gud, om at vi må være en del af det, som du har på hjertet for vores land. Ja, for vores by, for vores familie, for vores arbejdsplads. Vi beder dig Gud om, at vores øjne må være rettet så meget mod dig, så i enhver situation, så er det dig, vi ser. Så er det din sejr, vi ser. Når fjenden gør udfald imod os, så er det fordi, at du er med os. Vi vil tro dig for større sejre og større erfaring med din herlighed i vores liv. I vores eget liv, i vores familie, på vores arbejdsplads, i vores menighed, i vores by, i vores land. Det vil vi tro dig for. Jeg tror bare, vi giver over til Rasmus. Jeg tror, at vi skal nævne selv, vi bruger lige lidt et par minutter her i stilhed, hvor vi lige nævner de her ting her. Hvad kan man sige, det kan være, at der er en ting i dit liv, det kan være, at der er en ting i et andet menneskes liv. Altså det kan være forskellige ting, som du oplever, at det på en eller anden måde giver dig frygt. Det sår tvivl om Herren, han kan vinde over det i dit liv. Og det vil jeg gerne opmuntre dig til. Lad være med at gå hjem, uden i det mindste at have prøvet at nævne det over for ham. Nævn det over for ham. Det kan være en familiesituation, som er gået i hårdknud. Det kan være en økonomi, som lige pludselig er skiftet ud af kurs, eller som egentlig aldrig er kommet rigtigt på spor. Så nævn det over for ham. Det kan være en opdragelse. Det kan også være arbejdssituation. Det kan være en menighedsrelation. Lad nu være med at gå hjem, uden i det mindste at have prøvet, sagt Gud, vil du ikke være med? Vil du ikke give mig lys over, hvad det er, jeg skal gøre? Vil du ikke give mig et tegn, så jeg ved, at du vil være med mig, også i den her situation? Vil du ikke hjælpe mig til at gennemleve det her? Vil du ikke hjælpe mig til at... Og der kan være mange forskellige måder, også Gud han svarer på. Men lad os ikke gå hjem, uden at have nævnt det over for Gud. Og står du med en situation i dag, hvor du tænker, det her, det har jeg simpelthen brug for, at der er nogen, der kommer og løfter hænderne sammen med mig, og tror sammen med mig for, at det her det kan blive anderledes. For ja, det er så overvældende. Så vil der også være tid til selvfølgelig samtale og bøn her bagefter. Og også vil vi nødigt have, at du går hjem uden, at hvis du er syg i dag, eller oplever svag i lægemet, eller på andre måder, så vil vi meget gerne tilbyde, at vi beder for dig i dag. Så Christina, hun startede med, den som tørster, kom til mig at drikke. Og det oplever vi også er en kaldelse til os her i dag, at være med til, at den flod af levende vand, den strømmer ud også her fra det her sted her. Til lægedom og til genoprettelse, til frihed, til sindens fornyelse, lægemets helbredelse, til menneskers frelse. Så hvis du oplever, at du er svag i lægemet, oplever dig bundet, eller oplever dig syg, så vil vi gerne også betjene dig her bagefter. Men ellers så tror jeg bare, vi har stilhed. Ja, lovsang, men inden lovsang kommer på, så tager vi lige 2 minutter, 3 minutter stilhed, hvor vi i det mindste prøver at nævne de ting, vi går og slås med over for Herren. Skal vi gøre det?